Godt. Jeg vil nu forklare, hvordan man rider LD2B-programmet. Og LD2B, det betyder, at det er på en kort bane, en bane, der er 20 x 40 meter. Og det er den bane, som ponyer går på til ridestævner. Og til både LD1 og LD2 er det altid på bane B. Jeg har tegnet de forskellige bogstaver, som er rundt på dressurbanen. Og som er skrevet heroppe, så sidder dommeren oppe ved C. Og det gør dommeren altid til alle stævner, der sidder dommeren oppe ved C. De 3 bogstaver herinde på midterlinjen, det er nogle usynlige bogstaver. Det vil sige, at det ikke er nogen, der er afmærket til stævne. Men det er nogle bogstaver, der vil blive brugt i kritikken, sådan i beskrivelsen af, hvilke øvelser man skal lave. Så det er meget godt, at man lige ved lidt noget om, hvor de forskellige bogstaver de ligger henne. Men jeg begynder. Dommeren hun fløjter eller ringer med sin klokke og beder en om at ride. Så skridter man op ad midterlinjen, ned fra A op til C, rider på højre volte, og her i hjørnet mellem C og M sætter man i trav, og rider man skråt igennem fra M ned til K. Og når man kommer ned til A, så laver man en 20 meter volte. Den laver man selvfølgelig rundt. Det er jeg ikke lige så god til at tegne her, kan I se. Når man kommer ned forbi A igen, så er 20 meter volten slut. Og det næste man skal, det er at man skal ride hele vejen op ad langsiden her, ude på hovslaget. Og når man kommer op til C, heroppe ved dommeren, så laver man en slangegang på 2 buer. 2 lige store buer. Sådan her. Og når man kommer ned mellem F og A, laver man en overgang ned til skridt. Den laver man hernede i hjørnet. Og så efter overgangen ned til skridt, så fortsætter man i skridt og laver en 20 meter volte hernede. Når man kommer ned i hjørnet igen, her mellem F og A, sætter man i trav. Hernede, ja. Og så nede ved A, der laver man en slangegang på 2 buer. Yes. Når man har lavet sin slangegang på 2 buer og rider forbi C, så rider man herover til H, og så skal man skråt igennem H ned til F. Og hernede ved F, der rider man selvfølgelig godt ud i hjørnet, og rider forbi ned ved A, hvor man skal lave en 20 meter volte. Helt rundt. Og hernede i hjørnet mellem F og A, der sætter man ned i skridt. Og så rider man op ad midterlinjen i skridt. Og når man kommer op til X, som er det bogstav her mellem E og B, så er ens program slut. Og så klapper man sin pony og rider ud. I LD2-programmet, som jeg lige har gennemgået her, der er det valgfrit, om man vil ride nedsidning eller letridning. Rider man letridning, så er det selvfølgelig meget vigtigt, at man kan se, om man rider rigtig diagonal, og man husker at skifte diagonalen, når man rider skråt igennem og rider slangegang og sådan noget. Men ellers så er det valgfrit.